Den er så tør. Ja, det er bare utroligt, at den er tør. Hvorfor? Det er Atlantis. Ah. Yes. Det var lige en lille joke. Så er vi her igen. Den forsvundne by. I get it. Sunken. Ah. Det er jul. Jeg kan fandme ikke. Har du lyst til at sige noget først, Niklas? Det er en ny sæson. Velkommen tilbage. Er det en ny sæson? Det er en ny sæson af videoer. Er det det? Du er i Aarhus nu. Sidst var vi i Aalborg. Styrk Aalborg. Nu er vi i Styrk Aarhus. No. Og det betyder, at vi skal lave rigtig meget med det her kabel i dag. Det skal vi jo højst sandsynligt. Fordi vi har verdens bedste kabler. Og ja. Hvorfor så ikke bruge dem til nogle videoer? Der kommer også videoer med noget andet. Men vi starter i kablerne. Du er usædvanligt stille i dag, Niklas. Jamen, jeg skal lige lande. Aarhus, det er jo nyt. Ikke? Det er jo smilets by. Ja, her har du ikke været 1000 gange før. Nej, i hvert fald ikke par gange om måneden. I hvert fald til diverse møder. Ja. Vi skal lave noget triceps. Den perfekte pushdown kommer den her video til at hedde. Og når man bruger ordet perfekt, så er det jo ensbetydende med, at der uanset hvordan man vender og drejer den, ikke vil være andre måder whatsoever nogensinde overhovedet, der vil kunne et eller andet, fordi det er en pushdown. Og på den måde er det simpelthen bare epicentrum af øvelsesværdi, I får i den her tricepsøvelse i dag, som jeg lige nu ikke aner, hvad indeholder. Det er som, du siger det sådan med lidt sarkasme, men ja, det alt det, du siger, det er jo rigtigt. Nej, det er altså en pushdown, klassisk tricepsbevægelse, hvor man laver en ekstension af albuen, og derfor træner sin triceps. Mm. Men den her er ikke perfekt. Det er den nemlig ikke. Der er nemlig kun, der er én måde, der er én måde, der er den perfekte. Det man kan gøre, det er, at man kan gøre sådan, at man får lidt mere stabilitet under øvelsen. Perfekt stabilitet. Nu har der været en helvedes masse snak om det her med, at musklerne de skal strækkes rigtig meget under træning. Ja, det er jo dig, der har snakket om det. Men en lille nuance til det, fordi så kan man tænke, at det handler om at få nuance. Sindssygt meget rum på i alle sine øvelser. Perfekt rum. Ja, rum det betyder range of motion, tak, altså bevægeudslag. Det handler nok i endnu højere grad om, at man hellere vil sætte fokus på den del af bevægelsen, hvor musklen er relativt strakt. Altså, at kan vi gøre det tungere i den strakte position af en bevægelse, så er der måske nogle fordele ved det. Og det, der egentlig de fleste øvelser har egentlig sådan en profil i forvejen, kan man sige. Altså, squats er tungest i døden, bænkpres er... Det er faktisk det, som man kalder det. Squats er tungest i døden, var det det, jeg sagde? Ja, og det er de faktisk. Det er faktisk, når du dør, ja, så er det mega svært at løfte noget. Det, jeg vil sige, var squats og dødløft er tungest i bunden. Det går satme godt, det her. Vi har brugt 5 minutter på ikke at vise en øvelse. Hvad, skal vi ikke bare vise den, eller hvad? Jo. Det, jeg skulle til at sige, var klassiske pushdowns til triceps. Der er ikke sindssygt meget stræk på triceps i dem, fordi at triceps ligesom også kan strækkes over skulderledet, men vi har albuen langs siden. Og samtidig så er de ofte en del tungere i den her position, hvis man stiller sig lidt væk fra stativet. Men der er ikke så meget vægt på her. Og så en anden ting, man også nogle gange ser, når folk de træner triceps, som måske er endnu vigtigere i forhold til det her. Tricepsosaurus! Nej, det har vi. Det har vi haft. Stop. Ikke flere easter eggs. Ad. Jeg nåede lige at sutte lidt på den. Jeg vasker hænder bagefter. Alright. Jeg havde tak også rene hænder ved lige. Okay. Det man nogle gange ser, når folk de laver deres triceps pushdowns, det er, at så bliver det sådan noget hiv og sving her i toppen. Og det i sig selv kan man minimere med at få noget... ekstra stabilitet på undervejs. Hvad skal I lave? Perfekte pushdowns. Hvad? Perfekte pushdowns. Vi skal sige det sådan i unison. Så prøv lige at flytte dig, Niklas. Jamen det er jo mig, der skal lave den. Jamen du er nødt til lige at få forklaret, hvad du skal gøre. Mm. Kan du ikke bare forklare det, mens jeg er? Er du en dårlig træner eller hvad? Nej, du er dårlig til at træne. Så albuen imod her, så er der endda sådan en fedt håndtag, du kan støtte imod her, hvis du har lyst. Men, ja, præcis. Og så, mens man kører øvelsen, så holder man albuen imod her hele vejen. Og får derigennem noget ekstra stabilitet på. Og den her, den trækker relativt lige på overarmen i toppen, og det betyder, at den er noget tungere her, end den normalt vil være, når man står og kører sin pushdown her. Right? Giv gas! Altså der. Er det lækkert for dig, det her? Okay.
Skal jeg skubbe skulderen tilbage også? Du må godt have hele overarmen op imod. Lige præcis. Ved du hvad, vi kan godt lige sætte den et hak ned. Så kommer den til at trække endnu mere lige på i toppositionen. Ind, så hele overarmen er ind imod. Yes! Og så pushdowns der bare. Åh, pushdowns for Jesus. Det er jo snart jul. Kan du mærke det, at du har den at støtte op imod? Det giver noget mere at presse med. Ja, altså det, der er sådan noget med de her, når man sådan får meget stabilitet også. Og man lige sætter armen i siden. Det føles lidt fornemt. Man står bare og går, ja. Det føles lidt som om, se mig. Ja, prøv at tænke på alle de andre peasants, der laver pushdowns uden stabilitet. Du sidder faktisk også med benene over kors og faktisk bare lige chiller lidt. Der er sådan lidt. Jeg skal lige have en bajer i byen, imens jeg træner store arme. Men ganske simpelt. Brug kabelstativet til at få noget stabilitet om bag albuen. Så behøver I ikke stå og fedte rundt med skulderlødet, fordi I ikke helt ved, hvad I laver. Men I har ligesom et holdepunkt gennem hele bevægelsen. Oh. Og så gør det samtidig, at man kan trykke mere igennem. Det er det, der er smart. Prøv at se. Kan man lige. Anden arm. Hvordan? Altså, man skal gå ind, og så skal man lægge armen på. Ja. Ikke? Og det kommer til at blive meget tæt på. Oh, men det er også en syg nok vinkel, det her. Der, og så skimt. Yes, så hele overarmen støtter ind imod her. Ja. Og så kører jeg bare ned. Yes, og kom lige tilpas frem med overkroppen her, til at du ikke står med kroppen ind i kablet. Nå, ja, på den måde. Ja. Modsat. Det føles anderledes, end på den anden. Går jeg lidt underligt? Jeg tror, du stod lidt længere fremme med resten af overkroppen. Ja. Ja, det gør man. Så kommer kroppen heller ikke i karambolage med så kablet. Det er det der med, at man kan lige stå sådan og føle. Jeg synes lige, du skal vise det her, fordi det er en god måde sådan lige at vide, at man kan stå alene. Der får du lige lidt input til din øvelse her. Prøv lige at se, hvor han chiller med det. Er det det der? Du. Ja. Det er grund nogle utrolig små lægge. Ja. Ej, wow. Det var bare for sjov. Åbning. Det er egentlig meget lækkert, det her. Ja. Men det, jeg bedst kan lide, ikke? Det er det hurtige skift. Ja. Ja, fordi altså, det lyder besværligt, den perfekte pushdown, og det var også bare for at have en fængende titel på videoen. Men det er super simpelt setup. Jeg kan jo meget godt, jeg lige kan sådan stå og chille lidt imens. Ej, hvor tager jeg mange også. Ja. Skal vi sige tak for nu? Ja! Yeah. Giv os et like på den her video. Fucking go! Smid en kommentar og følg med på kanalen, fordi at det hjælper os med at komme bredere ud, og det er mega godt, fordi så kan vi lave nogle flere videoer til. Ej, fuck mig. Og mit liv. Nu skal jeg ud og vaske hænder. Jeg skal vaske mund.